Fedtodder. Shit. Hvad fanden laver du? Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. I det sådan ikke her og sover stadig, ikke? Nå, Elias, der er morgenmad. Yes, jeg fandt så lige ud af, at vi har stået op klokken 7, så det er rimelig tidligt. Det er jo godt at sove lidt længere, kunne jeg godt mærke. Men ja, som sagt, så er det i dag, vi skal op og stå på ski. Så lige nu, der skal jeg have lige spist noget morgenmad, og så skal jeg til at lave min egen madpakke nu her. Så yes, det vil jeg gøre nu. Så, nu er det besmålet en lille madpakke, og så vi kan se, at jeg lige er i gang. Hvorfor går du? Hvorfor går du lige nu? Altså, så der er en pose. Så. Ej, så er der en pose. Så der er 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 en pose. Dejligt, ja. Krudt. Skal jeg tænde en kasket? Ah. Svante. Svante, der er nogen på toilet. Du kan ikke bare åbne døren. Hallo. Er det ved at slukke? Hvad? Det var Svante. Ja, tænd igen. Ja, så sidder vi her i bilen og er klar. Vi har fået skitøjet på og pakket vandrene og madpakkerne. Og skiene, de er lige her. Så vi er klar til at komme op og stå på ski. Så jeg synes bare, vi skal ses derop. Yes, nu står vi lige her og venter ved skiskolen. Fordi at Valdemar lige ved, at de skal i skiskole. Og det skal vi ikke selvfølgelig. Vi kan, selvfølgelig kan vi finde ud af at stå på ski. Altså, hvor svært kan det være? Shit. Hvad fanden laver du? Ja, så vi står lige her og venter lidt. Ja, så er vi lige med skiliften her. Står her sammen med Anders. Ja. Og har du noget at sige? Nej. Ikke meget. Nå, det går rigtig godt. Vi øver os og bliver heldigvis bedre og bedre. Vi har godt nok haft nogle crashes, men det ser vi bare bort fra. Fuck. Det går stejl op her. Fanden at jeg ruttede mod i her. Ja, så kom vi op på toppen. Eller vi lige kørte et lille bitte stykke ned. Så kommer jeg kommer Nicolaj og Anders til mig og siger, sagen, vi skal sgu højere op. Det vil jeg glemme, om jeg skal højere op. Jeg er fandme 3-4 km i luften lige nu. Fandme nej, man. Det bliver min død, hvis jeg skal højere op. Ja, så er klokken ved at være 12, og vi skal have noget frokost her om lidt. Yes, så er vi tilbage på hotellet, og det har været super fedt. Vi har været ude og stå på ski siden klokken 9, så vi har stået på ski i pænt lang tid nu, og ja, det har selvfølgelig været mega sjovt, og vi tog, Anders, hvad hedder det der, den bakke vi tog til? Ja, vi tog selvfølgelig den sværeste bakke, det var mega nemt, vi tog den bare ud. Hvorfor griner jeg? Okay, det gik måske, okay, det gik ikke særlig godt, vi styrtede fucking mange gange mig, Elias, men ja, det var i hvert fald sjovt, og vi gennemførte den, så det var godt. Og ham der, han er pro. Han tog den to gange.
Nå, men efter sådan en lang skitur, så har vi besluttet os for, at vi tager ned i poolen og bader lidt. Mm. Hvad fanden er det? Kæft, hvor er den grim. Nej, hvor er den grim. Mamma, må vi se din dealer? Nej, muskler. Kom nu, kom nu. Nej. Hvad fanden sker der herude? Hvad fanden laver I? Er I nøgne? Er det lort? Ja, nu er vi kommet tilbage fra poolen, og det var mega dejligt med et lille dukker der. Lige nu der sidder jeg ligger lige op på værelset her. Jeg er lidt træt og sådan noget efter i dag. Nå, mens der lige er tomt herhjemme, så kan jeg lige vise jer vores lejlighed. Eller vores værelse. Ja, der er lidt rodet, men der er en seng her. Og så har vi en altan herude. Super fed udsigt op til noget bjerg og noget deroppe. Noget skovværk. Lort. Ja, noget slik og noget tøj. Lidt lortefjernsyn. Og ja, det er vores kamera, der står lige her. Og det er fordi Elias han fucking glemte SIM-kortet derhjemme. Så det er super dejligt, så nu filmer jeg med mobilen. Der står nogle ski, som vi glemte at få i bilen. Og der er et lille lortespejl. Eller spejl. Der er nogle skabe og noget mere rod. Der er, fuck, vi roder meget. Ja, der er kun to stikkontakter, der virker. Så vi må skifte og lade alle vores mærkelige ting op. Det går så let. Det er fucking lille, og man kan lige nå herinde med knæene. Herinde, det var et badeværelse. Ja, og så har vi noget sæbe her. Så. Det er dejligt nok. Så, og en tandbørste. Det er min lysåret her. Så, ja. Super lækkert. Ja, nu er klokken blevet 6, og vi skal ned og have noget mad. Vi skal lige have bestilt noget. Her kommer vi ind i baren, hvor vi kan bestille lige, vi vil have, når vi vil. Der. Og der er istanger i dag. Fedt. Nå, så er vi færdige med at spise, og nu skulle vi egentlig lige til at se film her. Og salat og sådan noget, det spiser vi jo meget af. Salat. Vi er jo sunde. Vi er sunde. Nå, jamen nettet hernede, det er fuldstændig smadret, som I kan se her, så kan man ikke engang loade en video. Prøv at tage sådan en internettest. A few moments later. Er den i gang, eller? Det er så dårligt, at den ikke kan vise det. Kom nu! Ja, slap dog af, jeg skal nok komme! Jeg sidder lige ved siden af dig, jeg kan fandme godt høre dig, mand. Ikke godt? Nettet, eller mor. Min mor. In my ass. Mm. Mm. Var det ikke sjovt, eller hvad? Nej, det var ikke sjovt. Nå. Godmorgen. Klokken den er 8, og vi er stået tidligere op igen, fordi at vi skal ud og stå på ski et nyt sted i dag. Men jeg vil simpelthen stoppe vloggen her. Det var lige en dags vlogging. Jeg håber, I har nyt at se med, og hvis du kunne lide videoen, så er du velkommen til at smide et like på den. Og som altid, så husk at subscribe til vores kanal og følge med igennem år 2016, fordi at vi kommer til at lave masser af fede videoer. Så tusind tak, fordi du så med. Vi ses bare igen.